God morgen. Så skal vi lige have slugt morgenkaffen. Det er fællestur med Ærø Sportsfiskerforening i dag. Så jeg er taget ud og fiske lidt tidligt. Nu gælder det jo om at få støbt en fisk op. Og solen er på vej op. Lige så stille og roligt. Den anden vej er stadigvæk mørkt. Snyder måske lidt, fordi jeg har fået lys på min kamera. Men det gør, at I faktisk kan se mig fornuftigt. Men vi ses på vandet. Så kom vi i baljen, som vi plejer. Lige foran parkeringspladsen her ved Sankt Albert. Det er fællestur i dag. Det er lavvandet. Man hænger lige i blæretangen på vejen. Det er lavvandet i dag. Og det er fællestur med Ærø Sportsfiskerforening. Vi skal fiske til en gang først på eftermiddagen. Nu tog jeg simpelthen ud til Sankt Albert her, inden solen står op. Ligesom jeg gjorde i nogle af de relativt nye videoer, der ligger op. Fordi at det har jo givet en fisk eller to fra sig en gang imellem. Der er jo aldrig garanti for fisk nogen steder. Men jeg tænkte bare, at måden som vinden er på i dag, og hvad der ellers kommer til at ske i løbet af dagen, og chancerne rundt omkring, der vil jeg lige herude til morgenfiskeriet. Så må vi se, om det kan støbe en fisk af sig. Det har været så svært. Jeg har snakket med så mange forskellige. Der bliver ikke fanget ret meget i øjeblikket. Og det er den der varme, der har været her. Det er krop umuligt. Hvem skal aldrig sige aldrig? Og vinden er drejet om i syd i dag. Så sydkysten, den er svær. Men Sankt Albert her, der er lige en lille smule læ. Og den chance har jeg simpelthen taget at prøve af her. Så nu får jeg fisket af her. Står bare lige og kaster i vifteform. Så lang tid det stadigvæk er relativt mørkt, jamen, så vader jeg ikke en masse rundt. Så er det det her med lige at tage et par skridt og få fisket af. Åh, gang i de der høje plæretang. Det står højt, når det er lavvandet, men sådan er det. Men sandil, sort kobber, UV-gul. Lad os se, om det kan kaste en fisk af her foran P-pladsen. Nu er vi i hvert fald i gang. Så kom lyset lidt mere op. Og jeg har skiftet til min motorolie. Nu er det ikke så mørkt mere. Men det er stadigvæk afsindigt lavvandet. Så klassisk motorolie nu, fordi der er kommet lidt mere lys. Og jeg har haft en fisk ind og prikke til, lige ved stangspidsen, hvor man lige får den der ring i vandet, der prikker til den avn, når man ikke har mere line at spole ind af. Og det var på den mørk. Og når den ligesom ikke bare knaldede på, så tænkte jeg, okay, nu går jeg lige over og tager en lidt mere diskret, fordi det er super lavvandet. Vandet er super klart. Det er super nemt at blive afsløret her. Men motorolie stadigvæk her ved Sankt Albert. Jeg er ved at være slut her på parkeringspladsstykket, som jeg altid snakker om. Så lad os nu stille og roligt bevæge os hen mod klinterne. Og se om vi kan være heldige. Der skulle jo gerne fanges en 45 plus. Som kunne blive indvejet senere i dag, men lad os nu se. Det er ikke altid, at der sker det, man regner med, men man kan altid drømme. Det er fedt lige at gå med de her drømme om, fordi jeg fisker steder, hvor jeg simpelthen, altså jeg tror på, at der er fiskere. Jeg tror på det, jeg fisker med. Så nu skal vi bare lige have 2 plus 2 til at blive 5. Så er vi dagen ved at redde. Og så ikke få nogen fisk. Så trøstpræmien.
Det er jo altid en gang pølser på grillen, og en enkelt lille øl kan man jo ikke sige nej til. Det kan godt være, at tiden før solopgang ikke gav fisk. Men prøv nu lige at se en solopgang. Kan man bare stå her i skjorteærmer og simpelthen bare nyde. Hænger fast i noget tang. Og nyde den her sol, der bare stille og roligt titter op ude i horisonten. Det er jo blevet en solopgang nu. Den står fint ude på himlen. Og det er bare super stille. Super lavvand. Kun lige set den ene fisk, der var inde og vende ved avnen inden solopgang. Eller har jeg simpelthen ikke set noget endnu. Men jeg nyder da bare dagen her. Det er suverænt dejlig morgen. Så kan det godt være, at det ikke er det bedste at fiske i, fordi der ikke rigtig sker noget her. Men jeg kan ikke rigtig få fisket anden her lige nu i hvert fald. Fordi jeg vil jo gerne være lidt på sydkysten, hvor jeg sådan kan se, om jeg kan støbe et eller andet op, der havde lidt størrelse. Jeg snakkede med to kort efter jeg kom, af de lokale hovre. De havde været nede på selve sydkysten, nede ved Sjoen. Og det blæser simpelthen så meget, de har kørt dernede fra igen. Så det glæder mig fint, fordi det betyder, at jo længere jeg når heromme af, jo mere vind er der. Jeg kommer selvfølgelig ikke helt om i den vind, de havde, fordi jeg går ikke hele Vejsnes nakke rundt her. Men jeg tager da lige et stykke hernedad, som jeg har fået fisk på lidt gange hen over sommeren her. Og håber på, at der lige står en derude og siger, godmorgen Jan. Jeg lavede jo en aftale med de to super fine sommerfisk, jeg fik herude sidste gang for 14 dage siden. Dem satte jeg ud med den og tale om, at de skulle så være her i dag. Men jeg har ikke mødt dem endnu. Men det håber jeg, at jeg gør længere nede af kysten. Jeg vil bare lige vise jer den her fabelagtige solopgang. Så lang tid ikke er nogen fisk, så må vi jo nyde naturen vi i. Det skal vi også huske, når vi er ude at fisk. Ny status. Stadig ingen fisk, men jeg kom om, hvor det blæser lidt mere. Det er nok svært at se på filmen her, men jeg har sådan en skrå modvind nu. Og der kom fint med bølger og krusning, og vandet har fået en let tone. Så man tror jo på det. Men jeg synes bare ikke, der er nogen fisk, som der plejer at være her. Solen er kommet relativt højt op på himlen nu. Så kan det godt være, at jeg var lige en time for sent ude i dag, for jeg plejer faktisk at være her en time før. Men pyt nu med det. Jeg suser simpelthen hernede af, og jeg nyder hver skridt, jeg går. Den skal nok stå her et andet sted, fisken. Det er jeg helt sikker på. Men det er mega svært i øjeblikket. Men der kommer lidt mere uro, jo længere jeg kommer ham af, og det kan kun være godt. Jeg fisker stadigvæk med motorøl. Jeg føler stadigvæk, at det er den, der gør forskellen. Hvis jeg skifter på et eller andet tidspunkt, jamen, så bliver det... Jeg kan finde på at sætte noget ro på senere. Simpelthen bare for at lige have noget andet. Fordi jeg startede ud med den der mørke. Men det var også inden solen var gået op. Og nu kører jeg simpelthen motorøjl, og bliver simpelthen bare kastet og kastet igennem efterhånden, som jeg går hernede af. Men hvis jeg med et stykke tid stadigvæk ikke har hverken mærket eller set fisk, det er da irriterende, at man ikke ser noget som helst herude. Mange gange så ser man en fisk. Jeg havde et enkelt prik, inden solen stod op, lige en vivl bag avnen, som man kender, når de lige fortryder og vender arm. Men jeg har ikke set fisk gå ude i, ikke engang langt ude. Jeg har ikke set overfladeaktivitet. Jeg har ingenting set. Men jeg trækker nu alligevel
den her Eurolotto-kupon med at egentlig fortsætte hernedad, fordi enten så skal man skifte plads nu, eller også så skal man tro på, at jo længere man kommer arm i vinden, og jo mere grumset vandet bliver, jo bedre bliver fiskeriet. Og det har jeg jo ikke fejlet de sidste gange, jeg har været herude. Men det er overhovedet ikke ensbetydende med, at der er fisk i dag, for jeg hører, der masser, der har kørt herude, efter de så, at jeg fangede fisk. Og de fik ikke en rød reje herude. Men jeg tager altså en time mere. Det er herude, jeg tror på, at det nok skal ske, hvis der sker et eller andet. Det herude, jeg ligesom føler, at der skal ske noget. Og det er nok også, fordi jeg har fået både mange fisk herude, men jeg har også fået rigtig gode fisk herude på det sidste. Og det gør jo bare, at det bliver jo lidt en magnet inde i, inde i ens hoved. Det her med, at jamen har man flere gange kunne få fisk herude, så kan man jo nok igen. Åh, kom lidt tang på her, kan jeg mærke. Det begynder at komme lidt svævende i vandet, fordi jeg kommer hernedad, hvor der er lidt vind på, og det gør ikke noget. Jeg har stadigvæk option at skifte til, til enkelkrog. Men det er ikke endnu. Men lige en hurtig status. Høj sol. Lækkert vejr. Vinden er taget op. Det synes jeg ligesom udligner lidt af de ting. Og så skal der altså bare vejsnæs nok her. Skal kunne give en sommerfisk i dag. Nu har den simpelthen været så flink ved mig de sidste gode ved, hvor mange gange jeg har været ude at fiske her. Så kan det simpelthen ikke passe, at når det endelig er fællesture, og man kan veje fisk ind til fælleskonkurrencen, så skal den da give en fisk. Men det er typisk, når man har behov for den. Ha! Så får man bare 19. Nå, jeg skal videre hernede af. Jeg kan være blabre her. Men intet nyt. Det kan også sagtens være godt nyt. Så er det simpelthen slut her fra Sankt Albert. Vejsnæs, hvad pokker man kalder det. Jeg mødte en anden fisker. Han gik også herudad. Men det bliver simpelthen altså meget svævende derude, så ens fletlin sætter bare ens øjer til, så man ikke kan kaste efter tre indrulninger. Jeg var ellers skiftet over til enkelkrog. Jeg havde faktisk sat motorolie på med lige den der kobberstrive og hotspot. Fordi vandet det blev simpelthen bare mere og mere beskidt derudaf. Men nu går jeg tilbage. Ligger en plan for et nyt spot. Vejsnæs. Det var ikke her i dag, jeg skulle fange en fisk. Men nu kører jeg simpelthen videre. Det kan være, at jeg lige tager fire kast et sted herinde af, hvor jeg ved hotspotten er. Men ellers, så er det bare ved bilen. Og ny plads. Sidste kast taget her ved Sankt Albert. Det var 9 i dag. Jo. Det var bare i dag, man havde behov for en af de fisk, jeg har fået på de sidste mange ture herude. Nå, men sådan er det. Nu er jeg nede i bilen. Nyt spot. Hvis jeg ikke ændrer mening undervejs, kører jeg simpelthen uden, helt uden anden ende af øen. Fordi vi skal have frokost midt på øen. Vi skal spise pølser og have en øl i Bornes. Det er midt på øen, så jeg tænker, nu kører jeg uden anden ende. Og så må jeg se, om det er det sidste spot, eller jeg lige når et hurtigt ende. Men ned i bilen, en kop kaffe i midterkonsollen, så er det videre.